i en halv rund kreds. Ja, i lige. Nu var det jo godt, hvis vi kunne få sandheden frem. I skal bare vælge. Thank you.
Så må jeg godt have ind i salen, fordi at, alle de mennesker, så til jubilæum, mand, og så mor og far og alle dem der. Nej, man, du må ind og tage musik. Ind og tage musik for sat. Tag musik. Wow. Ja, og så kommer der et lille klip fra
God aften, mine damer og herrer, og rigtig hjertelig velkommen til dette formidabelt storslåede show, som vi vil vise jer i aften. Showet er en blanding af show, det er en blanding af kommerciel optræden. Der er kommet virkelig Danmarks berømte og verdens berømte kunstnere til dette storartede show. Vi håber, I vil nyde vores lille show med de mange kendte kunstnere. Ind imellem kunstnerne har vi for at tjene penge og for at gøre det lidt mere varieret et lille udsnit af de genstande og forskellige påklædningsrekvisitter, man kan få i dagens Danmark. Det første nummer i aften er direkte importeret et par meget kendte sangere, der vil komme og give et nummer. Velkommen, rigtig hjertelig velkommen til Tommy Seebach og Annette Heidt! Vi siger
siger tusind tak til den fornemme herre. Nu kommer hun. Denne, høje, flanke, bødelige, unge, skønne, blondine i Kæsthøj. Se på hende, se på hende. Hun er den slammeste og den kønneste blondine, vi har kunne finde i Søby. Læg mærke til kloden. Læg mærke til det utrolig dejlige løft for høje kloden, hvor sin skole matcher. Et par nøglerstrømper, der så at sige er usynlige. Og han passer lige til tasken. Denne utrolig dejlige påklæde giver sommerens helt store hit. Og især, når det bliver fremstillet af en så lydig mannequin. Tak, tak. Og sommer og pænt til. Men i årets sommerløb er der forskellige. Læg mærke til striberne på trøjen. Striberne på håndklædet og ikke mindst på charmerende håndklæder. Disse lækre ben bedækket af et par dejlige røde strømper og et par gode udtrådte sko. Det er måden. Tak. Tak. Tak for det overraskelse er banen i form. Læg mærke til, hvordan de gule trusser ligesom skærer igennem de sorte ud og passer til benvarmerne. Denne lille lækre ting her er en sag, der kan købes, og den bliver sommerens helt store jommebillede. Pandebånd er uhyre stor og vigtig og lækker. Tak for det. Det var det første indslag i dette års shows med genopvisen. Vi har i år en person, jeg selv personligt, helt alene, er utrolig uhyre glad for at kunne byde den. Direkte fra landets tivolier, direkte ude fra landsbilen, har vi den store ære og glæde i dag at kunne præsentere en pige, en skønhed, vi alle sammen rører i. Det er noget af det kæreste, vi har i Danmark. Hun er, så at sige, folkeeje. Velkommen til Birte Kær! Men desværre, som det er med de store berømtheder, der kan komme en aftale, der er afgået fra den aftale, vi havde gør med Paul Dissi. Men desværre var han i sidste øjeblik med afgået på grund af en grand halsbetændelse. Men vi tænker meget, meget på dig, Paul. I stedet for går vi direkte over til endnu en lille mandepind og fysen. Jeg vil gerne her have lov til at se, om jeg kan præsentere en efterskolelærer. Det er en efterskolelærer, der kommer. Han er allerede 5 minutter forsinket. Her har vi efterskolelærer. Vi kører en slips. En slips, der er bundet nødtørftigt med mange ud af. Og han har en lille blæser på. Han har en lille fløjt blæser på. Og et par gode briller, så han kan se, hvad eleverne er. Derudover har han sit spandsrør, og bukserne er selvfølgelig en anelse på borgerne. Den efterskolelærer hører absolut til en af landets bedste.
Denne påklædning ser man i 1992 samt i efterskolelærer med respekt for sig selv gode. Vi siger tak til lektoren. Indført de originale blå joggingbukser og en løstænkte trolle. Strømperne, altid strømper eller barter, lidt beskidt. Der ved siden af kommer en anden efter skoleelev i stramtidende bukser, så man kan se de passende former, samt en løstænkte bluse, så man ikke kan se alt for mange former. Tak til enkelte skoleelever. Ingen efterskole uden køkkenpersonale. Læg her til karakteristiske striber på bilen. Den er svært ved at nå op, fordi den er på grund af alt det prøvet smagning af sjov. Men læg mærke til de praktiske lommer, der er i bilen. Læg mærke til de praktiske lommer, der er til ketchup og remoulade i bilen. Den nydelige hat er udkendt af Sundhedsstyrelsen, således at der ikke kommer... Vi har også på efterskole til dem. Pedellerne skal være meget praktisk og meget varmt klædt på. I en god, tæt, store, kvarteret jakke og en hat til at holde solens alt for varme stråler ved har den blanke isse. Med sig har pedellen altid en kost, og den er meget, meget nyttig. For det første, hvis man skal møde forstanderen, så er det rart at kunne se, hvor man laver noget. Hvis forstanderen ikke er, så er den god at lægge både hænder og have på. Men ikke altid varme luffer. Der kan man varme fingrene ud over hovedet og bestille noget. De gode bukser, de er fantastisk gode, hvis man kommer lidt længere væk. Så kan man altid se, når pedellen går derude og arbejder, og folk tror, at vi er til at arbejde. Han er godt klædt på til alles lejligheder. Tak til pedellen. Tak for mig til pedellen. Kære publikum, kære venner, i aften har vi fået besøg. Vi har fået et meget dejligt besøg. Ja, især bliver madrørt inden i mit eget hjerte, når jeg hører dette nummer, der kommer ud. Det er et virkelig underligt og kvindeligt besøg. Nej, du ved du kan ikke komme her. Vi er lige midt i et show, du er nødt til at vinde. Vi skal ikke have for meget vand på gulvet. Vi skal have et meget, meget flot nummer. Vi skal... Du må lige vente ud bag det. Ud bag det, kan jeg høre til. Ja, vi beklager. Vi beklager. Det er lidt uforudset afbrud. Jeg vil sige, at det næste nummer glæder jeg mig uhyre meget til. Det er direkte, jeg gætter, direkte fra Det Kongelige Teater. Fra Det Kongelige Teaters Balletskole. Det Kongelige Teaters Balletskole er verdensberømt. Det er verdensberømt, i hvert fald i hele Danmark. Og derfra kommer der to af de kongelige dansere, der vil danse et nummer for os, som jeg selv holder utroligt kaldet af Svanesøen. Ikke at være med at fælde en lille tårer, når vi er. Se.
Vi skal videre i programmet. Vi skal lige have været om på denne store, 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 store oplevelse. Nu går vi videre. Vi går videre i mannequin opvisningen. Spionen. Spionen er kendt alle steder. Også på skolen. Spionen er let genkendelig med en krop af med mørke solbriller og den karakteristiske læderjakke, som kun spioner går med, og som de går med for bedre at kunne falde ind i billedet. Spionen her er iført et par lyse benklæder og et par meget, meget, meget nydelige sorte sko. Spionen har altid, altid en tændstik i munden. Hvis spionen bliver opdaget, kaster han blot tændstikken, og folk kigger et andet sted hen, og spionen forsvinder. Tak, tak, tak. I Viborg kan vi ikke have en mannequin-opvisning uden at have landmanden. Landmanden er indført sin karakteristiske skov og et par gode, solide bundskåler. Landmanden har altid et bundt gulerødder. Gulerødderne er gode til at holde op for næsen. Fordi en gulerød for næsen er det eneste, der kan få landmand til at arbejde på penge, tjener han jo ikke. Læg deres karakteristika ved tøj og jakke og benklæder. De er nye. Men for at landmanden ikke skal tro, at han går ud og sviner dem til, så har de allerede fra starten, når man køber den karakteristiske duft og lidt beskidte er de også. Landmandens gummistøvler er gode, når man er ude og måde. Det giver mange pakke landmænd. Vi er ved at være midt i juni måned, og badetøjstid er inde. Læg mærke til hatten. Læg mærke til hatten. Den skåner ligesom for saltet på den blanke isse, og brillerne skåner for solen. De tænkede benklæder, og den lille nette ting til at have over, er virkelig noget, der kan få selv den største strandløbes tænder til at løbe i vand. Vi ser tak. Og her er en lille fængselige genstand. Igen brillerne, der matcher den lille korte mad af mad i sigtet overtræk og badedragten med de høje lår. Læg mærke til de høje lår, der er i badedragten. Det er i hvert fald årets nye lille. Strandskoene. Strandskoene er uundværlige. Ja, og vi siger tak til bilen, og du en ting, som især jeg har været meget glad for. En kunstner og hans kunstnerpartner har i aften kunnet være med i vores store syv. Kunstneren er kendt af alle. Han er elsket af alle, og hende, hun er den dejligste af alle dejlige, vi har af sanger, kvinder her i landet. Deres sang, deres meninger og det, de går ud med teksterne, er så skønt, at ingen kan lade være med at fælde en tårer, kan lade være med at knibe sig i armen, drømmer jeg. Eller er jeg vågen? Vi siger rigtig hjertelig velkommen til Troels Trier Aue Bækker Trøl. Yeah.
skal også lige have en hånd. Tak til mine. Og vi siger tak til jer alle sammen, fordi vi i Kjøk måtte få lov til at komme og opstarte med. Så tænd der. Prøv at skrue lidt mere ned, Thomas. Selv skabe.
turen gik så direkte hjem, hvor resten af aftenen var meget sløv og mæt. Bye.
Farvel. Sommer.